sesam. Rätt. Müsli. Fantastiskt, Bengt. Det där var ju inget knäckebröd. Det var ju ett kex. Det är danskarnas nya. Vad sa smörknäcke? Smörknäcke! Prøv Vasas nye smørbagte knækbrød. De er virkelig gode, danskernes nye smørkeks. Knækkebrød. The Animal is out. Nicholson. Pfeiffer. Don't look so scared. Wolf. Du kan få den fyldige og runde kaffesmag med kun den halve koffein. Mary Light. Hele kaffens smag med den halve koffein. Mary Light. Hele kaffens smag med den halve koffein. The stadium has gone berserk! They're going for the tiebreaker! What a great throw! Holy cow, I think he's gonna make it! Kim's American Grill Chips. Smagen, der vinder overalt. Her er en nyhed til dig, som vil bevare huden ung. Ved Pond's Institute har man udviklet de nye Pond's Skin Smoothing Capsules med Nutrium. Nutrium virker på tre måder. Det plejer og beskytter din hud, og ved regelmæssig brug reducerer du fine linjer og rynker. Du mærker med det samme, hvordan din hud bliver glat og silkeblød. Pond's nye Skin Smoothing Capsules. No one treats your skin like Pond's. Prøv Chicken Tonight Cook-In Sauce med Kai. I feel like chicken tonight. Chicken Tonight sauces giver din kylling ekstra god smag. Lækker sauce, masser af smag. Det, jeg glæder mig mest til, det er at få en rigtig hyggelig have. Jeg er træt af havearbejde. I stedet, hvor jeg kan gå og dyrke radiser. I 25 år har jeg slået græs. Tænk at sidde ude i sin egen have og grille. Ja, og jeg går og klipper hæk. Og så har jeg fået også træt af at klippe hæk.